startet. Så har vi vores rensevæske og vores rensepinde. Og så tager vi og går ind til printhovedet her. Og her er det meget vigtigt, at man, når man renser, at man går op omkring printhovedet her, langs printhovedet, ikke på printhovedet, kun langs kanterne. Og her foran. Når det så er gjort, så er printhovedet renset. Det var den første video. Den er i gang. Yes. Så skal vi herind langs stemplet. Lige og rense her. Og også igen langs siderne. Det bliver nok svært at se, godt ikke det? Okay. Men man kan sagtens gøre det på bagsiden der. Ja. Og siden kan du også se. Langs kanterne. Ja. Og så har vi wiperblade herovre i siden, som også lige skal have en tur. Og til sidst, så tager vi lige en pincet og prøver at mærke efter, om der ligger noget i kanten her, noget størknet blæk eller andet. Det er der ikke, så som jeg ser det lige nu. Nej, det er der ikke. Så lukker vi igen.